det lidt arrangeret, det her kup. Det er ham, de kalder Jokeren. Hvorfor kalder de ham det? Fordi han har maling i hovedet. Ja. Den er åben. Så, jeg fik noget sjovt at vide. Det var, at jeg skulle skyde ham, der var kørt i bussen. Det er sjovt. Han sagde noget lignende til mig. Så bliver du bare. Du bliver med liggende, du går! Bliv liggende! Rør dig ikke! Jeg ligger helt stille. Hey! Ja! En er en del mindre. Jeg nakkede en, så nu er der en andel mere at dele om. God idé. Jeg har slået armen fra! Fint arbejde. Jeg har pengene! Skid dig, lad os komme ud. Hvad fanden laver I? Ved ikke, hvem I sjæler fra? Han kan da ikke have flere skud tilbage. Vel? Må ikke Jokeren har bedt dig om at nakke mig, når vi er færdige? Nej. Jeg skal tage chaufføren. Chaufføren? For satan, jeg kom til at køre en over ved et uheld, mand. Hey! Har du ingen respekt? Hvis det ikke slår dig ihjel, gør det bare mere mærkeligt. Ro i salen! Hvor er han? Hvor bliver min chef, offentlig anklager og guldmedaljevinder i 100 meter roulette-rulning og Arvid Den dog af? Rolig, nu er jeg her. Ikke? Nu skal vi nok få den der væsen over i armen. Velkommen. Offentlig anklager Arvid Dent og assisterende Mitchell Dawes anklager gangsteren Salvatore Maroni for omfattende organiseret kriminalitet. Og velkommen til juryen. Hvor har du været? Bare rolig, skat. Nu skal du se dig faren kan. Protest! Det er mig, der skal starte. Afvist! Nå, dit væsen. Så mødes vi endelig igen. Jeg har hørt nok. Du er så skyldig. Ikke? Jo. De kendes for ret. Jeg idømmer dig 150 års fængsel. Nå, skat. Er du så færdig med ham millionæren der? Er du gal? Du er så meget mand. Og ham der, han er der jo ikke om natten til at varme mig. Har det været en hård nat, Mr. Wayne? Ja, hård nat. Far kommer ned forbudt til i byen, Alfred. Han hedder Jokeren. Og
Det er ikke ham for den kælepose. Hvad med din gamle kæreste, Ræsel? Hvad er nu du? Ja, men jeg kan desværre ikke følge mit hjerte, for hun er sammen med en offentlig ansat, og der må jeg også stå af. Men jeg har set badsignalet, så jeg er nødt til at tage mine ting og gå til politistationen. God jagt på det her. Jo, tak. Hvor bliver han af? God aften, inspektør. Jeg har brug for informationer om forbryderen Johan. De seneste rekognosceringsmeddelelser tyder på, at han er i Tune Grusgrav. Kommer jeg for sent? Hvad fanden laver du her? Jamen, du sagde sgu da, jeg skulle. Men Robin, for fanden, men jeg har jo sagt, at jeg skal ramme Jamen, rundt du i skal... røven af mig hele Jamen, det tiden. bliver jeg da nødt til, du skal lære mig op i, hvordan man slås med forbrydere og sådan noget, ikke? Jamen, din kappe sidder ødelagt. Jamen, det er fordi, den har sådan en fesen farve, de her bukser straffer. Batman! Robin! Flygt dig! Held i jagtspils, Batman! Han slipper væk! Du træder min kappe. Jeg sværger, jeg skal nok få hæv! Du er færdig, Batman! Jeg skal nok få dig. Drap med min elskede. Jeg skal nok få dig. Vent, jeg skal lige. Ja, goddag. Jeg vil godt se på nogle kartoner. Nummer for nogen? Jamen, du ved, sådan nogle knaldballoner, altså når man er sammen med damen, ikke? Du kan ikke slå mig ind på briller, venner.